BD Kongsted, hæng på, og så skal jeg fortælle jer, hvordan Gimme Love blev til. Så startede det sådan set med den meget simple bassline, man egentlig hører i tracket, er gennemgående for hele sangen. Derudover så havde vi også en simpel lille percussion loop, som gav en masse fed stemning til det. Vi havde også en snap kørende, og så de personer godt begyndte at føle en vibe, men det var først, da vi fik de her sådan choppede vokaler ind. En anden ting, som er sådan ret bærende i tracket, det er det lille vocal chop ting, der ligger i droppet, som er sådan her. Det er sådan set et udgangspunkt, som, hvor man kan sige, jamen, så meget der bare blevet sat ord på, og måske twist nogle forskellige ting. Og så lyder det sådan lidt mere rigtigt, når der begynder at komme ord på os. Jeg glæder mig sindssygt meget til at lytte til din musik på Spin Up. Så skynd dig, gå ind, læg det op, og så kan det være, at du er den heldige modtager af musiklegender.